Poul Erik, er han herinde? Poul Erik, han er formand for SF i Assens. Og så har han har lige visket mig lidt i øret, at det kan godt være, at han nævner noget med nogle grøntsager og nogle lastbiler. Så det bliver egentlig meget sjovt at høre, hvad han får ud af det. Så skal vi ikke sige velkommen til Poul Erik? Der har vi masser af. Der er agurker, og der er også en pose løg, som vi kan lige se her. Og som ham der fra fiskereklamen jo nok, vi har sagt det er ikke så ringe endda. Så her nede har jeg også taget en fin lastbil med. Sådan. Og så skal vi lige se, der er mere i posen. Jo, der er så også en 1. maj-tale. Og så må vi se, hvad der står på den. Se, 1. maj, sommeren er på vej. Kan det blive bedre? Ja, det kan det. Vi mangler noget kaffe, og jeg tror faktisk, de ude i køkkenet er ved at sætte den over lige nu. Så satser vi bare på, at kaffen er løbet igennem, når vi nogle gange er færdige heroppe. Se, også her, vi ved jo godt, hvad 1. maj betyder. Desværre er der nogen ude i samfundet, som får byttet lidt rundt på det her. 1. maj, det bliver til maj først. Det er en kedelig tendens, og så er den øvrigt hamrende usolidarisk. Som sagt, sommeren nærmer sig, og det gør også tiden, hvor vi skal til at nyde de her friske danske grøntsager, og ikke et ondt ord om friske danske grøntsager. Men desværre så har de altså nogle gange en lille bismag, nemlig af social dumping. Vi vil her hen over sommeren begynde at se nogle tv-reklamespots for friske danske grøntsager. Vi vil se et flot panoramabillede ud over markerne med høj sol og et flot grøn mark. Og så zoomer man ind på nogle storsmilende, glade mennesker i fine grønne t-shirts, som går rundt og hygger sig med de her grøntsager, mens de nu plukker dem. Næsten som at se en gammel Morten Korch-film, men der tager vi altså gruelig fejl. Virkeligheden er nemlig ikke som Morten Korch-agtig reklamefilm, den viser det. Hvis vi nu viser filmen en gang til, dengang ikke som en reklamefilm, men dengang som en dokumentarfilm, så bliver det måske lettere at forstå, hvad det handler om. Og så vil den se nogenlunde sådan her ud. En meget tidlig morgen, ordentligt købet måske i gråvejr, en lang række østeuropæiske indregistrerede biler parkeret langs en markvej, masser af tomme kasser stablet op, og et panoramabillede igen, hvor vi ser bagenden af et hav af østeuropæiske arbejdere kravle rundt mellem kilometerlange rækker af grøntsager. Efter en lang arbejdsdag, så vil vi se en kortege af østeuropæiske biler køre hen til en anden mark, som godt nok er sådan skjult lidt af vejen, hvor der står en lang række skurvogne, som de så kan sove i. Når jeg nu siger en lang række skurvogne, så mener jeg faktisk mange. Jeg har personligt her i vores egen kommune set helt op til 32 skurvogne side om side, hvor der er plads til op til 4 i hver. Lønnen til dem her er jo heller ikke noget råb hurra for. De har dog en lille fordel. De slipper for at skulle køre på posthuset med et skivekort for at betale husleje. Den trækker arbejdsgiverne helt automatisk fra deres løn. Og så er den her løn, den er bestemt ikke noget råb hurra for. Det er fordi ikke billigt at bruge en skurvogn. Det er faktisk en rigtig god forretning for grøntsagsproducenten med de her skurvogne. Det er social dumping, så det basker lige midt i vores egen kommune. Kører vi nu videre fra de grønne marker og ude på motorvejen, så møder vi jo rigtig mange biler, og herunder også et stort antal lastbiler. Vi ser meget ofte store blå sættevognstrænere med navn DSV, som betyder noget i retning af danske sammenslutnede vognmænd. Det lyder næsten sådan i gammeldags forstand helt andelsbevægelsesagtigt. Men der tager vi altså også grueligt fejl. De her store blå sættevognstrænere, de er stort set altid på danske nummerplader. Vi overhaler dem og kigger op i bakspejlet, og så vil vi typisk se, at der er østeuropæiske trækkere foran dem.
Et sted, i øvrigt også i vores kommune, hvor jeg sådan ofte går forbi, der holder der tit nogle østeuropæiske lastbiler, og der mødte jeg, det var jo en torsdag eftermiddag for nogle tid siden, der holdt der sådan en stor DSV-trækker med en bulgarsk trækker foran. Jeg kom sådan lidt tæt forbi, og sådan af ren høflighed, så gav jeg chaufføren det her, den ikke han stod og ved at lave noget mad med sin gasblus. Så tænkte jeg mig selv, den er nok væk næste dag, men om søndagen, der var jeg forbi igen, og der holdt den der stadigvæk. Jeg forsøgte mig så med det til skoleengelsk, og han svarede igen. Vi var sådan nogenlunde lige dårlige til engelsk, men vi fik dog en lille samtale i gang. Han fortalte mig, at det var godt 2 måneder siden, han sidst havde været hjemme. Den lastbil, han kørte i, var kommet til Danmark for cirka 1,5 år siden, og den længste, den havde været væk fra Danmark, det var nogle få ture til Hamburg med tomme containere, simpelthen for at få lastbilen frikørt til noget mere cabotagekørsel i Danmark. Hans løn var, som frugtplukkerne heller ikke noget råbe for, men det værste var faktisk, at han kun fik løn, når hjulene kørte rundt på lastbilen. Det vil sige, at i det her tilfælde havde han holdt 4 dage uden løn, så var det godt nok inklusive et weekendophold, dog ikke på et hotel, men i lastbilen, hvilket jævnfører køre-hviletidsbestemmelserne ikke er tilladt. Social dumping er værste skuffe. Så kan man spørge sig selv, om det bare er et par enkeltstående tilfælde. Nej, det er det ikke. Det er derimod meget udbredt. Så er der nogle mennesker, måske lidt fremmedfjendske her i Danmark, der mener, at de her østeuropæere bare kommer herop og stjæler vores arbejde. Sådan ser jeg ikke på det. Derimod så handler det om, at nogle grådige danske arbejdsgivere og forretningsfolk ved hjælp af alle mulige kreative selskabskonstruktioner, vikarbureauer med adresser i Østeuropa, simpelthen henter de folk herop og udnytter dem på det groveste. I Danmark bør man, uanset hvor man kommer fra, arbejde under danske løn- og arbejdsvilkår. Spørger vi nu nogen, det har jo ikke været nævnt før, i hvert fald personen, men spørger vi nogen på højrefløjen, og så lad os bare tage eksemplet en gang til ham, det er kuglestøderen. Om det er i orden med social dumping, det kan han absolut ikke se noget i vejen med. Han mener jo som sagt, også tidligere nævnt, at det bare er sund konkurrence. Der må jeg også erklære mig for fuldstændig uenig. Så er en anden ting, som har været nævnt før her i dag, dagpengesystemet. Det skal rettes op, så det igen er muligt. Bare ved et halvt års beskæftigelse med noget sæsonarbejde og vikarjob igen er optjent dagpengeretten. Har samfundet råd til det? Ja, det har vi. Højrefløjen vil jo spendere det spirende opsving på skattelettelser til erhvervsliv. I stedet skal der investeres i mennesker. Og lad os endelig også gå et skridt videre. Lad os få stoppet den her skattelysspekulation, som der nu er så meget snak om. Så kunne vi måske også opretholde et godt velfærdssamfund for dem, som er nedslidte. Og vi kunne blive ved at finde eksempler. Nu kan jeg dufte kaffen. Og jeg kan også dufte lavkage. Så nu vil jeg bare sige tak for ordet, og fortsat god 1. maj. Så er der kaffepause, men det er for egen regning. Ja, vi siger lige tak til Poul Erik og ønsker ham held og lykke med valgkampen. Og så har han ret. Så er der lavkage. Sådan blandet popmusik og lidt fra de varme lande. Og er der nogen, der skulle få lyst til at danse, så er der plads. Vi hører skal den danske mund.
ud